skal der gå, mand. Hvad? Hvor meget er narko, du har oppe på røven? Det ved jeg sgu ikke. Kom, prøv det. Lidt længere frem, tak. Længere frem, længere frem, længere frem, længere frem. Længere. Længere. Hold. Kom på dig. Kan jeg få lov til at gå sådan? Jeg er ikke så vild med at blive båret. Ja, jeg kan godt lide at bære på dig. Okay. Det tager jeg som en kompliment. Nej. Vi er sgu da ved, hvad er det der, 73, 50. Jeg tager lige noget til næsen her. Må jeg få lidt til næsen? Nej, ved du hvad, ven? Hvor meget kan du holde til at få beslået den her? En gang. Kun en gang. Kan jeg ikke lige få min strømsag? Kan jeg ikke lige få min håndjern af? Please. Lige når jeg er betjent, måske. Hvorfor fanden tog jeg så ikke af? Nej, 73, 50. Nå, men du har kun en reparationskiste. Må jeg få den? Tak for det. Så pænt dig. Der var sgu en et. Yes. Ja, men. Hvor meget... Hvad er en hund, den siger? Hvorfor har politiet ikke taget min håndjern af? Hvad er det, en hund, den siger? Hvor? Prøv at tage det sammen. Hvad er det, en hund, den siger? Miau. Lige præcis. Buff. Det var bedre. Sæt dig ned på knæ. Ned på knæ. Det fatter jeg ikke. Jeg kan ikke nå derned. Wuff. Gå ned på dit fucking knæ, og beder dig op det, mand. Tak. Så synger du hele nationalsangen. Kom i gang. Ja, to sekunder. Hej, du skal ikke gå. Du vil ikke sige til mig, at du bliver noget prøve at finde. Det tror jeg, han er. Hold kæft. Nationalsangen. Jeg løber lige op og Var det brudet? Ja, jeg henter på det. Syng nu for helvede nationalsangen. Ja. 3, 2, 1, nu. Syng. Ja, formand. Nej, du skal synge den selv, mand. Er det hele sangen, eller kun lidt af den? Det er hele sangen. Du skal synge Det kan jeg hele ikke. nationalsangen. Det skal Det skal du. du. Det kan jeg ikke. Så prøv det bare. Det er en ladyboy. Det Ja, tror jeg. jeg er lige ved at lære ham nationalsangen. Jeg kan ikke Okay. nationalsangen. Så prøv. Ja, det er Nancy. Nå, Jeg kan ikke. Nu er min gode ven på her rockersvin her. Han har en stor tisme. Han kan godt lide at bolle dig. Nej. Du kan godt lide at få den i numsen. Det skal du slet ikke bestemme. Jeg kan ikke lide det. Kan du ikke lide det? Undskyld mig, jeg er så nødt til at lige høre om noget. Er du en pige i hovedet, eller en dreng i hovedet? Han dreng i hovedet. Vi er ikke en, der ikke har fået noget også at falde ned endnu. Wow. Søg nu den fucking nationalmusik. Der er dit land. Det står Gå lige væk. Gå væk. Au! Gå væk, Cola. Okay. Nej. Du synger Ja, jeg fucking er lort, mand. Au! Lort det luder. Få mig op, Frode. Kommer. Okay. Hvad? $5 saki ladyboy. Jeg vil ikke være. Hvad sker der? Jeg vil væk.
Sæt dig ned, mand. Au. Hvad laver du, mand? Er du Sæt dig. helt væk, eller Sæt hvad? dig. Det der penetrerer dit røvhul med den her. Hvordan? Det må du ikke. Det bestemmer du kraftedeme med. Jeg vil ikke være her. Jeg vil hjem. Hallo, rockersvin, er der nogen, skal han på sejltur? Jeg vil ikke på sejltur. Skal jeg se, om han er god til at svømme uden arme? Jamen, jeg tænker, hvis vi sejler ham hele vejen over på øen, så kan han gå derfra. Hvad tænker jeg ved det? Det lyder som en god idé. Jamen, så, Cola, samler op. Jeg kan godt gå selv. Det Er gør du du. med, eller hvad, rocker? Ja. Skal jeg hen? Yep. Skal jeg hjem nu? Må jeg få lov til at ringe til min mor og sige farvel? Hjem, det betyder, at du skal hjem til avokatter. Må jeg ikke ringe til min mor og sige farvel? Cola, sæt dig lige ind, så sætter jeg lige GPS. Kom. Må jeg ikke få lov til at ringe til min mor? Må jeg ikke få lov til at ringe til min mor? Fuck din mor. Fuck dig selv. Fuck din far. Fuck din far og din mor. Okay, hils din søster. Tak. Hvem skal jeg hilse fra? Hvem var det, jeg skulle hilse min søster fra? Det er Torben. Okay, det skal jeg nok. Det skal jeg nok huske. Hvad du hedder? Jeg hedder Bo. Okay, Bo. Vi laver en aftale. Du holder din kæft hele vejen. Hvad så? Hold din kæft. Hvorfor? Vi siger så. Hvad får jeg for det? Det finder du af. Der er et yndigt land. Det står med brede bøge. Der er dit østerstang, der salt den østerstrand. Der er et yndigt land. Det står med brede Hvis du tiger stille hele vejen, så får du en bøge. million. Der salt den østerstrand, der salt den. Der er et yndigt land. Det står med brede bøge. Der salt dit østerstrand, der salt. Million. Der på mors Ja, ja. og fars. Ja, ja, på månen, og det der bliver nok godt. Der er et yndigt land. Jamen, jeg er nødt til at øve mig, hvis han spørger mig igen. Det gør han ikke. Det ved du jo ikke. Nej, jo, det gør jeg. Han sætter mig til at synge hele vejen ud til øen. Det passer ikke. Jo, han gør. Det ved jeg. Nej, han gør ikke. Jo, han gør. Jeg skal øve mig. Der er et yndigt land. Det står med brede. Der salt den østerstrand. Der er et yndigt land. Og medspil. Det står med brede bøge. Der salt den østerstrand. Der salt den strand. Der er et yndigt land. Det står med brede bøge. Der salt den østerstrand. Der salt den strand. Der er et yndigt land. Det står med brede bøge. Der
Der sad den Østerstrand, der sad den strand. Der er et yndigt land. Det står med brede bøge. Der sad den Østerstrand, der sad den. Der er et yndigt land. Det står med brede bøge. Der sad den Østerstrand, der sad den strand. Hvad skal vi her på lufthavn? Skulle vi ikke gå og sejle? Lukker bare bøl. Skal vi ikke gå og sejle? Der er et yndigt land. Det står med brede bøge. Der sad den Østerstrand, der sad den strand. Der er et yndigt land. Det står med brede bøge. Da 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 da. Her er et yndigt land. Det står med brede bøge. Da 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 da. Der er et yndigt land. Det står med brede bøge. Der er et yndigt land. Der er et yndigt land. Der er et yndigt land. Jeg gider ikke synge mere nu. Det var dejligt. Det lå røven. Der er et yndigt land. Jeg vil ikke herud, jeg vil hjem. Du skal ud til havekalderen, din dumme app. Så kan du ringe eller også være mest. Det er den mest irriterende stemme, jeg har hørt længe. Hvor mange gange skal jeg sige wuff, før jeg må gå? Hvor mange gange skal jeg sige wuff, før jeg må gå? 40.000 der. Wuff, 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 wuff. Og jeg tog en af. Kom ind. Kom herover. Land. Ja, tak. Helvede, det er nemt at vinde, mand. Løv!
har fundet ham. Sådan. Jeg vil selv gå op til helikopteren. Hvad Jeg vil ikke... fuck har du gang i din boldmongol, mand? Ja, jeg kan faktisk godt finde ud af at skyde til en bold. Ja, det tror jeg fandme godt nok ikke. Du er for fatsvag. Du kender ikke RP-regler. Rullepuls. Og jeg snakker OC nu. Karsten lige tager sig sammen. I kan ikke bare sætte mig ind i stedet for at bære mig. Flyv. Hvor skal vi hen? Hvad fuck laver jeg her? Det er godt set. Hvor skal vi hen? Den er ikke bare inde i midten eller andet sted, så han kan løbe rundt i line. Jeg bliver blomster, det er fint. Ja, det er et godt sted der. Så det er med her. Ja, det var her. Sæt dig ned. Du bliver sæt dig. Jeg vil ikke slås med den der igen. Sæt dig. Wuff! Og du bliver bare der. Hvad så? Skal du have et lift? Ja, jeg vil gerne have et lift hjem. Okay, god tur med at svømme. Jeg gør det ikke. Lad det lort, din fucking luder der. Hvad? Ned. Det kan ikke være bekendt. I kan ikke være der bekendt. Skal. Lad for helvede lort. Så land dog det lort! Der er et yndigt land. Du lås lortet for helvede. Det står med brede bølge. Der sagde står strand. Der sagde strand. Cola, kan du lige hoppe bag i? Hoppe bag i, Cola. Sviger ham derude. Er du fast? Han lavede den hurtigt. Ja. Lås nu det lort op, mand. Lås op. Du er da fucking mongol, mand. Jeg tror, den ikke gider ham med. Men jeg hører ikke, hvad jeg siger. Jeg har lige tabt en fucking flaske med vand i tastaturet. Men det er vand til åbenbart. Det virker fint.
Kan I ikke tage min strips af? Jeg sidder bare stille i helikopteren. Nej, du fatter noget. Du er... Jo, jeg fatter noget. Og så skal du være med at hoppe ud hele tiden. Det skal jeg nok. Prøv. Jeg gør det ikke. Jeg gør det ikke. Hold nu kæft. Hvad sagde du, Blø? Jeg siger hold kæft. Kan du ikke bare sætte mig over på... Du smider mig her, hvis det er fucking det, I vil. Hold kæft, din tøs, mand. Han har attitude, han skal ud. Over på Montilia, tak. Ja, tak. Han tager godt jern på, eller hvad? Jo, men så må de tage ham derfra. Må jeg ikke gerne svømme ind? Ja, god sang. Nej, ikke det. Skulle du ikke ud og høste? Nej, hvor er du dygtig til at lyve, mand. Look, even if you placed an order, this Så ser man gerne nærmere. Datid har let besluttet sejr. Hvad, David, er du hjemme?